Tommelise sagde ikke noget, men da de to andre vendte ryggen til fuglen, bøjede hun sig ned, skød fjedrene til side, der lå over dens hoved, og kyssede den på de lukkede øjne. Måske var det den, som sang så smukt for mig i sommer, tænkte hun, hvor den skaffede mig megen glæde, den kære smukke fugl. Muldvarpen stoppede nu hullet til, som dagen skinnede igennem, og fulgte så damerne hjem. Men om natten kunne Tommelise slet ikke sove. Så stod hun op af sin seng og flettede af hø. Et stort smukt tæppe, og det bar hun ned og bredte rundt om den døde fugl. Lagde blød bomuld, hun havde fundet i markmusens stue, på siderne af fuglen, for at den kunne ligge varmt i den kolde jord. Farvel, du smukke fugl, sagde hun. Farvel og tak for din dejlige sang i sommer, da alle træerne var grønne og solen skinnede så varmt på os. Så lagde hun sit hoved op til fuglens bryst, men blev i det samme ganske forskrækket. Var der ligesom noget, der bankede derindenfor. Det var fuglens hjerte. Fuglen var ikke død, den lå i dvale, og var nu blevet opvarmet og fik liv igen. Næste nat listede hun sig igen ned til den, og der var den ganske levende, men så mat den kunne kun et lille øjeblik lukke sine øjne op, og se Tommelise, der stod med et stykke trøske i hånden, for anden lygte havde hun ikke. Hun bragte da svalen vand i en blomsterblad, og den drak og fortalte hende, hvorledes den havde revet sin ene vinge på en tornebusk, og kunne derfor ikke flyve så stærkt, som de andre svaler, som der fløj. Langt bort til de varme lande, den var da til sidst faldet ned på jorden, men mere kunne den ikke huske, og vidste slet ikke, hvorledes den var kommet her. Hele vinteren blev den nu hernede, og Tommelise var god imod den, og holdt så meget af den, hverken muldvarpen eller markmusen fik det mindste at vide derom, for de kunne jo ikke lide den stakkels fattige svale. Så snart foråret kom og solen varmede ind i jorden, sagde svalen farvel til Tommelise. Der åbnede hullet, som muldvarpen havde gjort, ovenover. Solen skinnede så dejligt ind til dem, og svalen spurgte, om hun ikke ville følge med. Hun kunne sidde på dens ryg. Det ville flyve langt ud i det grønne skov, men Tommelise vidste, det ville berøve den gamle markmus, og hun således forlod hende. Nej, jeg kan ikke, sagde Tommelise. Farvel, farvel, du gode, nydelige pige, sagde svalen og fløj ud til solskinnet. Tommelise så efter den, og vand kom i hendes øjne, for hun holdt så meget af den stakkels svale. Kvit, sang fuglen og fløj ind i den grønne skov. Tommelise var så bedrøvet, hun fik slet ikke lov at komme ud i det. Varme solskinkornet, der var så på æggeren hen over markmusens hus, voksede højt op i vejret. Det var en helt tyk skov for den stakkels lille pige, som jo kun var en tomme lang. Nu skal du i sommer sy på dit udstyr, sagde markmusen til hende. For nu havde naboen den kedelige muldvarp i den store fløjspels. Fire til hende. Du skal have både ulen og lignede. Du skal have at sidde og lige på den på, når du bliver muldvarpen kone.
Tommelise måtte spinde på håndsen, og markmusen legede 4 edderkopper til at spinde og væve nat og dag. Hver aften gjorde muldvarpen vist og snakkede da altid om, at når sommeren fik ende, så skinnede solen ikke nær så varmt. Den brændte jo nu jorden fast som en sten. Ja, når sommeren var ude, så skulle brylluppet stå med Tommelise, men hun var slet ikke fornøjd, for hun holdte ikke noget af den kedelige muldvarp. Hver morgen, når solen stod op, og hver aften, når den gik ned, listede hun sig ud af døren, og når så vinden skilte toppene af kornet ad, så at hun kunne se den blå himmel, tænkte hun på, hvor lyst og smukt der var herude, og ønskede så meget, at hun igen måtte få den kære svale at se. Men den kom aldrig mere. Den fløj vist langt borte i den smukke grønne skov. Farvel, du klare sol, sagde hun og rakte armene højt op i vejret. Kig også en lille smule ud for markmusens hus. Sig nu var kornet høstet, og her stod kun de tørre stubbe. Farvel, farvel, sagde hun og slog sine små arme om en lille rød blomst, der stod: hils den lille svale fra mig, der som du får den at se. Kvittevidt, sagde det i det samme over hendes hoved. Hun så op. Det var den lille svale, der just kom forbi. Så snart den så Tommelise, blev den så fornøjet. Hun fortalte den, hvor nådig hun ville have den stygge muldvarp til mand, og at hun så skulle bo dybt under jorden, hvor aldrig solen skinnede. Hun kunne ikke lade være at græde derved. Nu kommer den kolde vinter, sagde den lille svale. Jeg flyver langt bort til de varme lande. Vil du følge med mig? Du kan sidde på min ryg. Bind dig kun fast med dit livbånd. Så flyver vi bort fra den stygge muldvarp og hans mørke stue, langt bort over bjergene til de varme sommerlande, hvor solen skinner smukkere end her, hvor der altid er sommer og dejlige blomster. Flyv kun med mig, du søde lille Tommelise, som har reddet mit liv, da jeg lå forfrossen i den mørke jordkælder. Ja, jeg vil følge med dig, sagde Tommelise og satte sig op på fuglens ryg, med fødderne på dens udbredte vinge, bandt sit bælte fast i en af de stærkeste fjer, og så fløj svalen højt op i luften over skov og over sø, højt op over de store bjerge, hvor der altid ligger sne, og Tommelise frøs i den kolde luft. Men så kryb hun ind under fuglens varme fjer og stak kun det lille hoved frem for at se alt den dejlige under sig. Så kom de til det varme lande. Der skinnede solen meget klarere end her. Himlen var 2 gange så høj, og på kløfter og grader voksede de dejligste grønne og blå vindruer. I skoven hang citroner og appelsiner. Her duftede af mønter og grusmønter, og på landevejen løb de nydeligste børn og legede med de store brodede sommerfugle. Men svalen fløj endnu længere bort, og det blev smukkere og smukkere. Under dejligste grønne træer ved den blå sø stod et skinnende hvidt marmorslot. Fra de gamle tider vinrankerne snoede sig op om de høje pile. Der øverst oppe var der mange svalerede, og i en af disse boede svalen, som bar Tommelise. Her er mit hus, sagde svalen. Men vil du nu selv søge dig en af de prægtige blomster ud, som gror dernede, så skal jeg sætte dig der. Du skal få det så nydeligt, du vil ønske det. Det var dejligt, sagde hun og klappede med de små hænder. Der lå en stor hvid marmorsøjle, som var faldet om på jorden og knækket i 3 stykker. Men mellem disse voksede de smukkeste store hvide blomster.
Svanen fløj med Tommelise og satte hende på et af de brede blade. Men hvor forundret blev hun ikke. Der sad en lille mand midt i blomsten, så hvid og gennemsigtig, som han var af glas. Den nydeligste guldkrone havde han på hovedet, og de dejligste klare vinger på skuldrene. Selv var han ikke større end Tommelise. Han var blomsternes engel. I hver blomst boede der sådan en lille mand eller kone, men denne var konge over dem alle sammen. Gud, hvor er han smuk, hviskede Tommelise til svalen. Den lille prins blev så forskrækket for svalen, den var jo en helt kæmpefugl imod ham, der var så lille og fin. Men da han så Tommelise, blev han så glad. Hun var den allersmukkeste pige, han endnu havde set. Derfor tog han sin guldkrone af sit hoved og satte på hende, spurgte, hvad hun hed, og om hun ville være hans kone. Så skulle hun blive dronning over alle blomsterne. Ja, det var rigtig nok en mand. Anderledes. En skrubtussens søn og muldvarpen med den sorte fløjspels. Hun sagde derfor ja til den dejlige prins, og fra hver blomst kom en dame eller herre så nydeligt, det var en lyst hver bragt Tommelise en præsent, men den bedste af alle var en par smukke vinger af en stor hvid flue. De blev hæftet på Tommelises ryg, og så kunne hun også flyve fra blomst til blomst. Der var sådan en glæde, og den lille svale sad oppe i sin rede og sang for dem. Så godt den kunne. Men i hjertet var den dog bedrøvet, for den holdte så meget af Tommelise, og ville aldrig have været skilt fra hende. Du skal ikke hedde Tommelise, sagde blomstens engel til hende. Det er et stygt navn, og du er så smuk, vi kalder dig for Maja. Farvel, farvel, sagde den lille svale og fløj igen bort fra de varme lande, langt borte tilbage til Danmark. Der havde den en lille rede over vinduet, hvor manden bor, som kan fortælle eventyr. For ham var sang den kvitte vidt. Derfra har vi hele historien.